Hej alle sammen, og velkommen til i dag, hvor vi er kommet med vores gode ven Benjamin ud på hans båd her i Isefjorden. Og nu skal vi fandme prøve at trolle efter nogle hornfisk, fordi vi har gjort det før, hvor vi bare har fanget sindssygt meget. Helt vildt. Jeg tror, vi fangede sådan noget 33 på nogle timer. Så vi prøver at gentage succesen herude, og så må vi se, hvad der sker. Klokken den er ved at være 5:30 eller sådan noget, så det er en lille aftentur. Så må vi se, der er ikke helt mere. Der er lidt meget vind og lidt høje bølger, men lad os se, om det ikke kan give et eller andet. Jeg ved ikke, hvor god lyden er. Der er lidt motorlarm, men vi fisker nu med... Det kvæler vi bare. Det kan man kan se. Nu fisker vi med 3 stænger, som vi har efter båden. Så må vi se, om det giver noget. Så sejler vi derud, ikke? Og der sker noget. Vi har lige haft mega hug på den stang, der står... Nej, det er den der derovre. Så der er i hvert fald fisk derude. Må vi se, om vi kan få dem med ind. Yes, så er der sgu fisk på. Første hornfisk. Og jeg sad lige i gang med at få GoPro sat til. Lige pludselig så pibler der bare lige af den her stang. Man kan se, den kommer derud. Vi sejler med blinkene ret langt efter båden, så der er et godt stykke ind. Og de fighter, hvis de får lov, rigtig godt herude på åben vand frem for kysten, synes jeg. Whipty. Den er... Ui. Skal vi se, om vi har fat på den her. Sådan der. Den er flot. Men... er den ikke lige lille nok? Jeg synes, for helvede, mand. Ja. Jamen så... vi fik et hug mere på trolling nu her. Jeg var lige kommet herom bag i, efter at have siddet op foran i lidt tid. Så begyndte den simpelthen at skrige. Og nu må vi... skal fucking ikke grine af mig, mand. Total carpe-style. Nu må vi se, om det er en god en. Den følger ligesom med ind. Og så nogle gange så lægger den lige siden til. Så nu kommer den her. Godt nok små. Meget små. Jamen det er altid de største på sæsonen. Og så når sæsonen fader hen, så bliver de mindre og mindre. Ja, ud igen, ikke? Ja. Ja. Kommer den ud? Ja, det gør den. Tak. Ja. Woo! Prøv lige at overveje, hvor lige den ligger nu. Der er fisk! Der er fisk! Ja, jamen, så kom der sgu hug igen. 2 minutter efter vi havde kastet ud igen. Ja, den hæv. Der er en, der er lidt mere fight i. Så kom der simpelthen igen. Det føles som om, der er lidt størrelse på den her. Men man ved sgu aldrig. Ja, den røg 2 meter fra båden. Fordi Benjamin ikke kunne finde ud af lige at få mig til at hive den op mod ham. Så vi prøver igen. Så prøver jeg mentalt at komme over det her nederlag. Fordi jeg ser det som et nederlag. Det er virkelig, det slår hårdt på min personlighed. Så nu må du gerne. Det er jo ikke godt. Hej. Så er der fisk igen. Og vi lå bare og sejlede, som vi plejer. Og så skreg bremsen. Så de fighter altså godt i dag, men de har ikke særlig meget størrelse. Så står Benjamin lige og får afkroget den, hedder det jo, men den er
Den er lidt for lille til, vi gider have den, så den får lov til at svømme igen. Så vi kan få en rigtig god sæson næste år. Og for lige at få en idé om, hvor godt gang i fiskeriet der egentlig var, så prøv lige at tjekke det her ud. Det lyder voldsomt. Det er helt sygt. Vandet koger fuldstændig, og der er bare mange fisk. Vi når vidt lige at køle ud igen, og så skriger bremserne. Men det er desværre stadig de her små hornfisk, så de kommer altså ud igen. Ja, nu har Benjamin så prøvet lykken, da den bliver ved med at gå af den stang. Så nu ser vi har sat undervandskamera på den stang her, og vandet koger, så jeg håber lidt at kunne få en fisk på kameraet. Det kunne være lidt sjovt. Og så gik turen ellers hjemme igen. Vi har nu hævet stængerne op af vandet, for lige at nyde den flotte solnedgang. Det var så alt for den her gang, hvor vi fik trollet lidt efter nogle hornfisk. Og det gik egentlig meget godt. Vi havde en del hug. Også nogle, som ikke sad ved. Ja. Og nogle, der virkelig trak og ikke sad ved. Så vi mistænker lidt, at det måske var noget havre, der var på spil eller et eller andet. Det kunne godt være. Ja. Men det var i hvert fald super fedt. Endte med at være rigtig dejligt vejr. Mine stemmer er helt fucked. Jeg har det fedt godt. Det er dejligt. Så nu tror jeg faktisk bare, vi skal hjem. Men det var en fed tur. Og tak til Benjamin for at lade os komme med på den der skud der. Ja. Det var hyggeligt som altid. Ja, vi ses. Og på trods af, at sejlturen endte lidt halvtræls for mit vedkommende, var det en rigtig fed tur. Endnu en gang tak til Benjamin, og tusind tak, fordi I så med. Så må I som altid have det rigtig godt, indtil vi ses igen.